Hej, jeg hedder Michael Hanemann. Er du på jagt efter en, der kan hjælpe dig med haveservice? Så vil jeg anbefale dig, at du kigger forbi tre byggetilbud under Gardner. Du sidder og tænker, tre byggetilbud? Jamen, det er jo ikke en byggesag. Nej, men det er det alligevel, fordi at tre byggetilbud, de har også inden for gardnerafdelingen. Så de vil kunne hjælpe dig med at finde tre gardner, som kan giv dig et tilbud på din opgave på haveservice. Så hvis du ikke gider at sidde og ringe rundt til alle mulige forskellige haveservicefirmaer, så tag dig og benyt tre byggetilbud. Skriv, hvad der er. Benyt dig nede af knapperne, jeg har rundt omkring på siden. Udfylder den så godt som muligt. Det er, når du kommer over, der er sådan en formular, du skal udfylde. Og når den er udfyldt, sender du den afsted. Tre byggetilbud. Hvis der er noget, at de synes, de skal vide mere, så tager de kontakt til dig, og så finder de tre gardner eller haveservicefirmaer, som vil kvittere med tre super skarpe priser, eller tilbud hedder det. Og du skal huske på, de spidser jo blyanten lidt ekstra, fordi de ved, der er jo andre, der også giver tilbud på det. Så det er formentlig rigtig, rigtig gode priser, du får. Så prøv at kigge over på tre byggetilbud ved at benytte en af mine knapper hernede af, hvor du bliver sendt direkte derover, hvor du skal udfylde den. Og så få et par tilbud og se, om det er noget for dig. Det er ganske uforpligtende. Så kan du have det godt, det var det, jeg ville.